Kære uddannelsesminister Morten Østergaard, regionsrådsformand Bent Hansen, borgmester Jakob Bundsgaard, mine damer og herrer, kære medarbejdere og studerende. Også jeg vil gerne byde velkommen til Aarhus Universitets 85. årsfest. Tak til vores bestyrelsesformand Michael Christiansen for en velformuleret og præcis beskrivelse, ikke på jysk, af de udfordringer og forventninger, som Aarhus Universitet står overfor. Dette er dagen, hvor vi stopper op og tager os tid til at fejre universitetet, dets medarbejdere og de studerende. I parken uden for vinduerne markerer de studerende årsfesten ved at afholde den traditionsrige idrætsdag, og senere i aften følger arrangementet Danmarks største fredagsbar. Det bliver garanteret et brag af en fest. Herinde i aflagen holder vi også traditionerne i hævd og fejrer årsfesten ved at hylde et udvalg af vores fremmeste forskere, studerende og samarbejdspartnere og ved at takke nogle af dem, som har ydet dette universitet en helt særlig indsats. Det er også dagen, hvor vi som universitet siger tak til det samfund, som vi er en del af og som vi er sat i verden for at styrke. Det er selve vores raison d'être, og det er vi fuldt bevidste om på Aarhus Universitet. For når vi i dag kan fejre 85 års fødselsdag, så er det ikke mindst fordi, at det danske samfund har vist os tillid og støttet os igennem hele vores udvikling fra et lille beskedent byuniversitet til et stort internationalt universitet. Jeg vil illustrere samhørigheden ved at kaste et blik tilbage til universitetets etablering. I 1920'erne gik man i Aarhus med tanker om at oprette et nyt dansk universitet. Det var nu ikke helt nemt at få ministeriet overbevist. Og det er egentlig tankevækkende, for den danske krone havde allerede under enevælden oprettet universiteter i Kiel, Christiania, nuværende Oslo, og i den fjerne, eksotiske koloni Frederiksnagård i Bengalen, i øvrigt det første moderne universitet i Asien. På trods af de gode erfaringer, de tre nævnte universiteter eksisterer stadig i bedste velgående, så var det yderst fodslæbende, at man i stedet erkendte, at tiden nu var inde til at etablere et universitet i hovedlandet i 1928. Finansieringen var det så som så med. Det første statslige bidrag på 10.500 kroner kom 4 år efter i 1932. Derfor tog lokale bysbørn initiativ til at lave postkortet vist på skærmen bag ved mig, som blev sat til salg i alle jyske boghandler. For den fyrstelige sum af 25 øre kunne enhver borger på den måde støtte etableringen af den nye vidensinstitution. Dertil kom donationer på adskillige 100.000 kroner fra lokale erhvervsfolk. Aarhus Universitet blev således skabt af lokale fremsynede borgere, der var overbeviste om, at uddannelse baseret på et videnskabeligt fundament af høj kvalitet var en fornuftig investering. Udviklingen siden da har kun givet dem ret. Og denne stræben efter høj kvalitet er stadig fundamentet i alt, hvad vi foretager os. Det gælder, hvad enten vi uddanner, forsker, rådgiver myndigheder, eller når vi samarbejder med fonde, erhvervsliv, altid med fokus på høj kvalitet. Jeg mærkede tydeligt det høje ambitionsniveau, da jeg i det sene forår besøgte alle universitetets faglige og administrative enheder. Den rundtur kunne jeg hjerteligt unde alle de tilstedeværende her i aflagen. Jeg vil betegne det, på lige vis som Michael Christiansen gjorde tidligere, som en enestående og lærerig dannelsesrejse, der klart illustrerede, at Aarhus Universitet er en vanvittigt spændende arbejdsplads. Et sted, hvor mangfoldigheden trives, og i øvrigt skal trives. Vi har dygtige og særdeles dedikerede medarbejdere, der skaber viden og leverer viden. Resultaterne heraf taler deres eget tydelige sprog. På alle de parametre, vi skal præstere på, antal bachelorer, kandidater og PhD'er, antal publikationer, volumen de eksterne bevillinger
og samarbejdsprojekter med erhvervslivet. Kendsgerningen er, at Aarhus Universitet yder mere og bedre end nogensinde. Det er vi stolte af, men vi har smag for mere. Vi er ambitiøse, og i vores nye strategi er målet defineret klart. Vi vil være et toneangivende, globalt orienteret universitet med et stærkt samfundsengagement. Vi ønsker at bringe den nyeste viden i anvendelse og imødekomme samfundets berettigede krav om, at vi bidrager til fortsat udvikling. Udvikling, lad os lige dvæle ved ordet. Udvikling, kulturelt, vidensmæssigt, uddannelsesmæssigt og naturligvis også til økonomisk vækst. Men ikke kun til det. Et universitet skal bidrage til at udvikle hele samfundet. Det er store mål, og vi når dem kun, hvis høj kvalitet fortsat gennemsyrer hele vores virke. Vi er tilbage ved selve DNA'et for Aarhus Universitet. Dette fokus passer som fod i hose med vores uddannelsesministers seneste udmelding, at vi skal styrke kvaliteten og relevansen i uddannelserne. Jeg er helt enig med ministeren på dette punkt. Der er ingen af vores aktiviteter, der bidrager med mere værdi til samfundet, end den viden og de kompetencer, vi ansporer de unge mennesker til, bogstaveligt talt, at proppe ind i hovedet på sig selv. Derfor er der også noget magisk over denne tid på året, hvor de nye studerende fylder universitetet og byen med energi, gejst, optimisme og ukuelig tro på, at den påbegyndte uddannelse er adgangsbillet til et spændende arbejdsliv. Vi glæder os hvert år, og vi ved, at det forpligter. Vi må og skal ikke uddanne ud i det blå. Derfor ser jeg gerne, at vi og aftagerne tager fælles ansvar og styrker forbindelsen mellem studierne og arbejdsmarkedet. Men vores dimittenter skal kunne meget mere end det at få et arbejde. De vil nemlig blive konfronteret med et dynamisk arbejdsmarked, hvor nyt er normalt, og store forandringer er reglen og ikke undtagelsen. Dimittenterne skal ikke blot kunne følge med forandringerne, de skal kunne gribe og skabe forandringer. Det er vores erfaring, at man er bedst rustet til dette, hvis man er blevet mentalt, intellektuelt og arbejdsmæssigt udfordret til grænsen under sit studium, så man bliver det i de stærke forskningsbaserede uddannelser. Vi har som pilotprojekt oprettet talentspor, hvor særligt motiverede og talentfulde studerende bliver udfordret med ekstra projekter og forskningsbaserede forløb på højere niveau. Det betyder ikke, at vi nedprioriterer de andre uddannelser, eller på nogen måde går på kompromis med kvaliteten. Vi anser det for universitetets opgave at stimulere og udfordre alle vores studerende til at yde deres absolut bedste. Det gør man ikke ved at tilbyde det samme til alle. 25% af en ungdomsovergang består af selvstændige individer med vidt forskellige forudsætninger, motivation og drømme for fremtiden. Uddannelsesministeren har ved flere lejligheder efterspurgt et mere fleksibelt uddannelsessystem, hvor universiteterne optager flere fra erhvervsuddannelserne og professionshøjskolerne. Det gør vi gerne. Under den forudsætning, at de nye studerende har kvalifikationer, der giver dem realistiske muligheder for at gennemføre universitetsuddannelserne med tilfredsstillende resultat. Ministeren har også gjort det klart, at den forøgede fleksibilitet ikke må medføre fald i kvaliteten af uddannelserne. Igen, jeg er fuldstændig enig. Og tak for den melding. Men det er ikke en naturlov, at fleksibilitet i sig selv medfører kvalitet. Fleksibiliteten udfordrer den faglige progression, og betydelige suppleringsforløb er derfor nødvendige. Konsekvensen af at tage en omvej, selv i et fleksibelt vejnet, er som bekendt, at turen tager længere tid. Forskningen er, som uddannelserne, hjerteblod for universitetet. Alt det, vi gør, er forskningsbaseret. Hvad enten vi uddanner,
rådgiver myndigheder eller samarbejder med det private erhvervsliv. Høj kvalitet i forskningen er forudsætningen for høj kvalitet i alle vores aktiviteter. Forskningen er den frugtbare muld, i hvilke vores andre nytteplanter gror og trives. Fremragende forskning kræver gode rammer. Og vi har smukke og adekvate forskningsinfrastruktur, smukke rammer og adekvate forskningsinfrastrukturer på Aarhus Universitet. Både her og de mange andre steder i landet, hvor vi har aktiviteter. Men gode rammer handler også om økonomi. Det kræver meget betydelige midler. At bedrive god forskning. Jeg vil gerne anerkende, at skiftende regeringer gennem de senere år har støttet dansk forskning på et niveau, der bestemt tåler sammenligning med de lande, som vi gerne sammenligner os med. Og jeg vil gerne kvittere den siddende regering for i forslag til finansloven at fastholde niveauet for basistilskuddet til forskning i en ny 3-årig periode. Det giver universiteterne en fornuftig planlægningshorisont for de kommende års indsats. Jeg vil også kvittere de mange private fonde, store private fonde og også små private fonde, for de meget betydelige bidrag, de yder til dansk forskning. Det er ikke mindst disse eksterne midler, der gør det muligt at fastholde den høje kvalitet, der generelt kendetegner dansk forskning. På et stærkt universitet, og det er Aarhus Universitet, skal der være plads og frirum til forskerne. Både dem, der indgår i store grupperinger, og dem, der skaber resultater ved at fordybe sig i et forskningsprojekt på egen hånd eller i en mindre gruppe. Man skal kunne svæve alene og flyve i flok. Men ambitionsniveauet skal være højt, og indsatsen altid båret af kvalitet. Det globale udsyn spiller en helt afgørende rolle for vores sektor. Og skønt Aarhus Universitet dækker en bred faglig palette og klarer sig godt internationalt, så udgør vi kun en lille del af en stor verden. Og selvom vi har ekstraordinært mange dygtige forskere og studerende, så kan vi ikke selv udvikle alle de gode og originale idéer. Derfor skal et universitet altid være åbent for input og for samarbejde med omverdenen. Et universitet, der lukker sig om sig selv, vil med tiden visne og dø. Udveksling af forskning og uddannelse på tværs af de internationale grænser er en helt naturlig tilstand i universitetsverdenen. Vi ønsker at stimulere rejselysten hos de danske studerende, der af og til har lidt svært ved at flytte sig. Med forfatter Carsten Jensens ord, så har vi danskere nok en tendens til at være bønder, der kigger indad, frem for at være søfarer, der kigger udad. International erfaring er et uerstatteligt aktiv i den globaliserede verden. Aarhus Universitet har siden 2006 gennemgået en serie omfattende fusioner, der resulterede i, at universitetet omtrent fordoblede sit studenterantal og omsætning. Fusionerne efterlod også universitetet med mange mindre enheder med væsentlige faglige overlap, samt en meget udfordret og fragmentarisk administration. Dette på et tidspunkt, hvor globaliseringen af viden og uddannelser for alvor begyndte at udfordre os, og hvor behovet for samarbejde mellem stærke fagdiscipliner og effektiv udnyttelse af ressourcerne blev mere og mere nødvendigt. Med henblik på at styrke og fremtidssikre universitetet, igangsatte vi derfor i 2011 en radikal forandringsproces. Nok den mest omfattende, der er gennemført på noget dansk universitet. Vi er nået langt, og vi har fået lagt et godt fundament. Men der ligger stadig store opgaver og venter, og der er betydelige problemer, som vi skal have løst. De ændringer, der er nødvendige, de vil blive gennemført, og den slags gør vi på Aarhus Universitet i dialog med medarbejdere og studerende og i respekt for, hvor vi er nu og hvor vi skal hen. Samtidig hermed så skal vi implementere universitetets ambitiøse strategi.
Medarbejdernes og de studerendes motivation er afgørende for at komme videre med dette arbejde. De fleste motiveres ikke af bundlinjer, strategier eller høje lønninger. De motiveres af egne ambitioner om at skabe resultater, tid til fordybelse, kreativitet, erkendelse, eureka, det gyldne øjeblik, hvor man erkender. Vi motiveres af den kritiske tilgang. Der findes ingen videnskabelig kvalitet uden kritisk tilgang. Frihed. Universitetsansatte trives dårligt som brikker i et skakspil. Nysgerrighed. Rebelskhed. Nok er vi ejet af samfundet, men vi er ikke en boglam tjener. Vi afdækker efter bedste evne sandheden, og vi fortæller om den, også når den er ilde hørt. Denne række værdier hører til selve kernen i medarbejdernes og de studerendes arbejdsglæde. De sidder i vores DNA. De udgør universitetets ånd. Så det Aarhus Universitet, vi fejrer i dag, består ikke blot af gule mursten. Vi fejrer medarbejdernes og de studerendes lyst, dedikation og ambition om at dygtiggøre sig og frygtløst udforske verden. Vi fejrer faktisk universitetets ånd. Vi skaber viden, og vi leverer viden, og vi stræber altid efter høj kvalitet i alt, hvad vi gør. Hvis universitetet virkelig skal levere, og det kan og vil Aarhus Universitet, så skal universitetets ånd kunne svæve frit. Det vil jeg som rektor gøre mit til at sikre. Endnu en gang hjertelig velkommen til Aarhus Universitets 85. 20. årsfest.